Allerførst, velkommen. Vi har glædet os sindssygt meget. Jeg hedder Mads, og jeg kommer fra Lejre. Og så ud over mig, så er der en masse andre her, der er voldsomt engageret. Det er Martin fra Holbæk. Og så har vi Katja fra Holbæk. Op i lappen, Katja. Og så har vi Sten fra Karlslunde. Ja, der. Vi har også Jesper fra Vig. Du er dernede. Så det er os, der sammen arrangerer de her begynderstævner. Og når man er blevet bedre, så kan man komme på noget, der hedder ungdomsstævner, og som vi så plejer at holde om eftermiddag. Jeg vil starte med lige at sige bare nogle helt korte ting, og så laver vi noget opvarmning. Og som I kan se, så er vi sindssygt mange. Så jeg prøver at lave nogle øvelser, hvor vi alle sammen kan komme til at spille lidt ligesom vi gjorde her, så rundt om bordet. Og så, når vi laver opvarmning på øvelser der, så inddeler vi i puljer. Og så sørger vi for at prøve at sørge for, at I spiller med nogen, som er nogenlunde lige så gode som jer fra egne og andre klubber. Og så bliver der 1, 2, 3, 4, 5, 6 puljer, hvor man så spiller. Og så er der nogen, der spiller. Der er en, der vinder point. Og så resten, de er så inde i det lokale, som er ved siden af, hvor I kan sidde og hygge og snakke. Og der bliver også nogle sjove noget med, at man kan lave sådan nogle reaktionsøvelser og ting og sager. Det kan I komme ind og få finde ud af. Godt. Når vi begynder at spille, så har vi gjort sidste gang i Lejre og gør altid det der med, at man er et god sportsmandskab. Og det er, at når man går ind til en kamp med nogen, så siger man god kamp, ønsker en anden god kamp. Undervejs, hvis man har en netbold, der får et heldigt point, eller en kantbold, der får et heldigt point, så siger man undskyld. Og jeg kan godt lide, at man siger undskyld, og både lige have hånden op, så man kan se det. Det er sådan irriterende, hvis der er en heldig bold, og man ikke rigtig synes, den anden siger undskyld. Se, jeg siger undskyld. Og når man er færdig med kampen, så går man hen til modspilleren og siger tak for kampen. Og man siger faktisk også lige tak for kampen til den, der vinder point. Og det er uanset, om man har vundet eller tabt, fordi det er en god kamp uanset hvad. Vi spiller bedst af 2 sæt, det vil sige, det kan blive uafgjort. Nu skal vi prøve at se, om vi kan lave noget sjov opvarmning. Det er ikke rundt om bordet, hvor man løber rundt om bordet, men det hedder hold rundt om bordet. Er I klar? Unger, er I klar? Ja! Det er meget. Kom igen. Og I behøver at tage bolden op, det har vi ofte til. Ej, så tilbage, og plads. Ej, det er godt kæmpet. Og så afsted, bare løb. Ja, og skyd bolden over, det er nemlig. Det skal lige være der. Ej, det er godt. Spændende. Og vi spiller bare videre. Ja, vi spiller bare videre, fordi vi spiller 5, 4, 3, 2, 1. Godt. Slut. Vi har her en knækken 14-7 sejr og en endnu mere knækken 12-10 sejr. Og så en stor klapsalve til alle de fantastiske unger, som deltager. Og også en klapsalve til de gode pointvindere. Og så skal vi have til hver pulje, så skal vi også have en puljeleder, og det er jer kære forældre, der skal stå for det. Og vi kommer ikke igennem hele dagen, medmindre der er nogen, der hopper til og er puljeleder.
Så giver vi hermed en flot medalje til Birk fra Lejre. Og en stor flot medalje til Kalle fra Lejre. Og en gigantisk medalje til Nelly fra Holbæk. Og en enorm gigantisk medalje til mig fra Lejre. Og nu kan jeg ikke flere relativer, så nu går det en flot medalje til Marius fra Lejre. Og en medalje til Lauke fra Roskilde. Og en medalje til Bastian fra Holbæk. Og en medalje til David fra Roskilde. Og en medalje til Moen fra Roskilde. Og en medalje til Jakob fra Roskilde. Og en medalje til Malte fra Roskilde. Og en medalje til Malte fra Bundesliga. Og en medalje til Nielsen fra Karlslund. Og en medalje til Tobias fra Sorø. Og en medalje til Nora R. fra Karlslund. Og en medalje til Sigurd fra Holbæk. Og en medalje til Oscar fra Holbæk. Og en medalje til Karoline fra Holbæk. Og en medalje til Annika fra Holbæk. Og en medalje til Nora F. fra Karlslund. Og en medalje til Mads fra Karlslund. Og en medalje til Tristan fra Roskilde. Og en medalje til Frederik fra Roskilde. Og en medalje til Frederik fra Lejre. Og en medalje til Laurits fra Roskilde. Og en medalje til Vilja fra Karlslund. Og en medalje til Gordi fra Karlslund. Og en medalje til Marius fra Karlslund. Og en medalje fra Konrad fra Karlslund. Og en medalje til Marius fra Wien. Og en medalje til Titus fra Wien. Og en medalje til Mia fra Karlslund. Og en medalje til Viggo fra Lejre. Og en medalje til Elias fra Karlslund. Og en medalje til Magnus fra Roskilde. Og en medalje til Nelly fra Skensø. Og så skal alle begivenheder få en medalje. Og nu stiller jeg derover. Og så er der mulighed for en enkelt forælder eller to måske komme ind og tage et gruppebillede.